I dag åbner jeg min egen butik inde på Prank Wars, og det har været længe ventet, og i dag bliver den endelig lavet. En prank butik. Og hvorfor er det en prank butik? Du bliver nødt til at se videoen helt til slut for at se, hvad vi kommer til at sælge. Og mon ikke, vi kan tjene en masse diamanter på det. Og elsker du også Prank Wars lige så meget som jeg gør, så tjek også, om du har trykket subscribe. Der er over 80% af jer derude, som endnu ikke har trykket subscribe. Gør det i dag, så du ikke går glip af endnu en Prank Wars video. Hold da op, noget værre. Men efter en længere ekspedition har jeg endelig fundet det. Pingvin-ægget. Vent, en baby-pingvin? Ligesom mit helt nye merchandise, som du kan finde inde på coolmerch.dk. I dag, vi skal endelig lave min butik. Og jeg har været lidt i tænkeboksen, og I har skrevet en masse kommentarer om mulige butikker, shops og alt det der. Jeg har endelig taget mig sammen om at beslutte, hvad vi skal lave. Det ligger alt sammen, alt hvad vi skal bruge. Størstedelen ligger i den her lille shulkerboks. Det bliver i hvert fald vildt, vildt godt. Og hvad er det så for en shop? Vi skal lave en pranking shop, eller prank shop. Vi skal lave alle mulige ting, som du kan bruge til at lave en fed prank. Så vi skal sælge alle mulige sjove ting. Og så en anden ting. I kan måske se, at jeg har fået diamant armor. Og hvad sker der lige for det? Ja, jeg endte med at dø her for nylig, og jeg har mistet mit netherite armor. Men heldigvis har jeg skaffet nyt netherite ingot, men I venter lige med at bruge dem. Fordi måske kan jeg bruge det til mit byggeri, den her netherite blok i hvert fald. Og vi har nogle blokke, som vi blandt andet skal bruge. Og det er ghost blokke, men jeg har på en eller anden måde formået at miste dem. Det er ikke særlig godt. Jeg har dem ingen steder i hvert fald. Men det skal vi også bruge til byggeriet, og det bliver rigtig, rigtig godt. Vent lige. Hvad er der sket bagved? Vent, mit hus? Okay, lad os lige få tjekket det her ud. Hvad? Og festdagen har også været i gang. Hvad i alverden er der sket her? Oh, der er skilte her. Det er godt nok koldt i dit hus. Husk at tænde varmen. Lilla. Lilla har været forbi og har sat is ud over det hele. Ah, mander. Ja, vi er i december. Måske skal jeg huske at tænde varmen i mit lille, hyggelige hus. Det er i hvert fald overfyldt med is. Og det skal vi da også lige have fjernet. What? Okay. Det er da lidt hyggeligt på en eller anden måde, udover at det selvfølgelig er indvendigt. Det giver måske ikke så meget mening. Vi skal måske have tændt for gulvvarmen. Det, jeg kan godt se det. Lilla har måske ret i noget der. Vi får i hvert fald fjernet det her. Hvad? Lilla har bare været i gang med at prank mig. Det er noget værre noget. Vi skal snart have pranket Lilla igen. Måske skal vi også lave en pranking livestream, hvor vi pranker en masse af medlemmerne. Hvad synes I om det? Skriv det i hvert fald nede i kommentarfeltet. Og der er ikke sket noget med min base, min store skyskraber ellers. Det er kun mit lille søde, mit søde blå lille hus, der selvfølgelig tager konsekvensen af de alle mulige pranks. Men heldigvis var det da ikke en så slem prank. Har vi allerede fjernet alt? Ah, okay, vi har lige lidt her. Men ellers, det var faktisk en meget mild prank. Det klager vi ikke over. Det tager 2 sekunder at fjerne. Men vi skal i gang med vores shop. Og vi manglede også de her ghostblokke. Og jeg kan ikke lige finde dem. Så vi skal lige have lavet nogen på et eller andet tidspunkt. Men det er ikke så vigtigt for, at vi kommer i gang med basen. Jeg har, jeg har taget min shulkerbox. Yes. Så vi hopper over til spawn. Og der er sket lidt her i spawn. Vi har blandt andet fået en adventsgave. En diamant. Ja tak. Ej, træerne er gavmilde. Det er da mega fedt. Anden advent og... Det tager vi da meget godt imod. Og det er snart tredje. Og okay, vi er lidt bagud faktisk i forhold til adventskalenderen. Men vi skal op og begynde på vores shop. Der er blevet totalt juletema herinde. Og jeg har faktisk lavet en lille form for shop. Og det er den her med Elytras. Fordi at, jeg så nogle skilte hernede med, at der søges Elytra. Og der er blevet solgt en. Ja tak. Okay, vi har tjent 27 diamanter. Altså grunden til, at de er så dyre, det er, fordi jeg fløj 14.000 blokke for at finde de her Elytras. Altså hele end er tom for Elytras. Der er nogen, der har rigtig mange, som ikke vil sælge det. Men hey, så tjener jeg jo godt på at sælge rigtig dyre Elytras. Det er jo egentlig ikke det, vi kommer til at sælge. Så måske skal vi fjerne det her igen. Fordi vi skal have lavet en rigtig shop og tjene rigtig gode penge på det her. Vi skal måske lige starte med at i hvert fald få fjernet alt det her sne, fordi det skal vi ikke bruge. Og så tænker jeg, at jeg får bygget en lille smule, og så vil jeg
vende tilbage. Og nu begynder det at nærme sig. Jeg har i hvert fald fået lavet den ydre del, og vi skal stadigvæk have en masse detaljer, som for eksempel, står nogen her på hver side, og der er en masse. Og så skal vi også begynde at lave det indvendige. Lad os lige få fjernet den der. Ja tak, og placeret den der. Så skal vi have lavet en masse indvendige, og det er blandt andet at sætte noget de her forskellige års. Lad os se her. Jeg har også noget guld. Sådan her. Pimp det en lille smule op. Og så havde jeg en iron ore. Ah, lige der. Perfekt. Sådan der. Og så kan vi fylde det op med deep slate her inde i midten. Lad os lige få gjort det. Sådan der. Nu begynder det at ligne noget. Og jeg tænkte lidt, at man skal skrive. Måske prøve at lave noget bannerværk her. Hvor der stod shop. Eller et eller andet. Jeg ved det ikke helt. Jeg prøvede at lave noget helt vildt anderledes. Og der er jo så formået at lave enten godt eller dårligt. Jeg er stadigvæk lidt i tvivl. Okay, lad os se. Vi kan blandt andet også lave nogle bøger, som jeg tænker, vi blandt andet skal. Hvis vi lige får lavet endnu mere træ om, så kan vi lave alle bøgerne her. Og så lige placere dem her, sådan der. Så kan vi begynde at pynte en smule op. Og så skal vi have en masse barrels rundt omkring. Sådan henad her, så har vi lidt bogreoler. Det bliver lidt hyggeligt. Og så måden, vi kommer til at tjene penge, det er igennem de der barrels, hvis vi laver en barrel sådan her. Sådan der, nu kan vi lave i hvert fald 4, og så kan vi placere dem også lidt rundt omkring. Og hvad mangler vi ellers? Vi mangler måske noget lys også indvendigt, sådan her. Og er der andre steder, vi kan placere en ovenpå? Og så har vi faktisk næsten styr på det hele. Jeg tænker lidt, at vi skal have noget grå glas ind her. Jeg ved ikke, om den er pæn langt væk fra. Lad os lige prøve at se her. Hvis vi tager her. Giver den. Jeg ved ikke, om den er så pæn igen. Jeg prøvede at lave et form for telt, men med stenblokke. Lidt anderledes. Men jeg tror lige, jeg skal finpudse det, og måske have lavet et skilt. Og nu begynder det at ligne noget. Jeg har bare valgt at skrive nogle skilte. Velkommen til Jacobs Prank Shop. Fordi vi skal sælge en masse ting til pranks. Vi skal have gjort de sidste detaljer færdige på bygningen. Og det er blandt andet at køre nogle rails her, har jeg lige tænkt over. Det kunne være lidt sjovt, så det ligner sådan rigtig telt. Og så har jeg lidt ting, som vi kan hænge op lige for at indikere, hvad er det egentlig, jeg sælger. Og vi skal have fundet alle de ting frem, fordi jeg har af en eller anden grund ikke valgt at tage det med. Og så kan vi også hænge lidt hyggelige ting op rundt omkring inde i shoppen, fordi jeg har blandt andet taget en XP-bottle med. Det synes jeg er meget sjovt. Og så kan vi også hænge, hvad kan vi ellers hænge op, som har en eller anden skør idé, eller et eller andet skørt over sig. Måske en fire resistance potion, bare lige for hyggen. Og måske bliver folk totalt forvirret af det. Hvorfor hænger der det? Men det gør der bare. Der er ikke så meget der. Og jeg ved ikke, ej, det er for meget. Lad os hænge 2 op, og så behøves de ikke at hænge. Ja. Det ser godt ud. Sådan der. Og så kan vi lægge alt det her tilbage igen. Væk med vores shulker box. Væk med vores kære crafting table. Og så skal vi have fået lavet alle de ting, som vi gerne vil sælge i den her butik. Og jeg tror også, vi skal have lavet os selv nogle flere barrels. Fordi at jeg tror, vi kommer til at sælge mange ting. Mange skøre ting. Men også brugbare ting. Og det er jo ligesom det vigtigste. Fordi vi skal også tjene en masse penge på det her. Hvis vi gør sådan der, så kan vi også placere nogle flere barrels. Hvor vil vi have flere henne? Vi har en der. Så kan vi have en nede i hjørnet her. Måske en hjørnet der. Ja tak. Så lad os lige få hentet alting, vi vil bruge til shoppen. Og i den her shulker box har vi alt, vi skal sælge. Vi skal sælge TNT, vi skal sælge one-way glasses og en masse andet. Det bliver virkelig, virkelig godt. Og vi skal også have noget op at hænge på de her, og derfor så tænker jeg, at vi skal hænge sådan en her op. Jeg ved ikke, hvad den gør, og jeg har ingen anelse om, nogen af de andre forstår den. Så måske skal man give dem ud som sådan gratis, det ved jeg ikke, sådan en gavepose, eller andet. Og hvad kan vi ellers hænge op? Vi kan hænge sådan en her op, fordi den ser også lidt kryptisk ud, og jeg er heller ikke 100% styr på den. Men den er ret dyr at lave. Så jeg ved ikke helt, hvad vi skal sætte priserne til. Men til at starte med, så tænker jeg, at vi blandt andet skal sælge det her camo paste. Og jeg tænker bare, at vi sælger dem i
en hel stack, og så fjerner vi en af dem, sådan der. Og så skal vi have lavet os selv nogle priser, og derfor så tænker jeg, at vi bruger det her netherite scrap, og der skriver vi, det passer jo godt ind til, til selve byggeriet. Så den første her, den kommer til at hedde en stack for en diamant. Det giver god mening. Og hvad kan vi ellers lade se her? Vi kan sælge TNT selvfølgelig. Og det bliver nok lidt dyrere. I hvert fald kun hver halve stack. Fordi man skal skaffe en masse sand og sådan noget. Og jeg har faktisk ikke noget gunpowder selv. Så det er ikke sikkert, at den her den bliver fyldt op nogensinde igen. Når det her det er solgt. Så det bliver også noget... Hvad skriver vi? Vi skriver... 32 styk for 2 diamonds, skriver vi bare. Mest fordi, at jeg ikke kommer til at nogensinde at fylde det her op igen. Ikke den der i hvert fald. Og den næste er så de her redstone. Redstone secret. Secret redstone. Og ved du hvad, vi fylder den også op sådan her. Og hvad skal vi give for det? Skal det også bare være... Skal det være en... Forskellen på det her og den der, det er bare redstone. Så måske skal det bare være en stack... Sådan der. 64 styk, og den smider vi ind lige der. Hvad har vi ellers af gode ting? Vi har det her one-way glass, og det er faktisk lidt dyrt, men jeg tror stadig, vi bare kører det sådan her. Ja, lad os gøre det. Og hvad kan vi sælge? Ej, ved du hvad? Vi tager det per halve stack, fordi det er mega irriterende at skaffe alt det her, sand. Så ved du hvad? Vi tager det for en halv stack. Og så håber jeg ikke, at jeg nogensinde bliver udsolgt i det. Sådan der. Ja tak. Og hvad har vi ellers af gode ting? Vi har de her stier, hvilket jeg tænker måske kunne bruges. Jeg har i hvert fald selv brugt dem til en hemmelig base, så jeg synes, de var lidt sjove at have med. Og det skal også bare være en stack. Lad os se her. En stack for en diamond. Sådan der. Og hvad havde vi ellers? Vi har... Nå ja, vi har de her observers, og vi har de her andre nogen. Vi kan blandt andet bare gøre sådan her, og dele op sådan her, og dele dem her også op. Sådan der. Prøv lige at se. Det ser da okay ud. Sådan der. Så er der styr på det, og jeg ved ikke, om vi stadigvæk kunne sælge den der Elytra, som vi egentlig havde, men ja... Måske kan det være lidt lige meget. Jeg havde også nogle item frames et eller andet sted, men det er som om, jeg har mistet dem. Jeg glemte dem et eller andet sted igen. Det er typisk mig. Men vi kunne også placere noget TNT herinde, men jeg er lidt bange for, at det alt sammen lige pludselig springer i luften. Så måske skal vi lige passe på med det. Og så kan vi i hvert fald få styr på de sidste detaljer til den her lille shop. Og sådan blev butikken vist færdig. Jeg har tilføjet noget gratis ved køb i butikken. Så kan man simpelthen få sådan en her med. Og jeg har ingen anelse om, hvad den gør. Så jeg håber lidt, at der er nogen, der har styr på det og kan bruge den til et eller andet. Men jeg har ærligt talt ikke styr på det. Og så skal vi også have lavet en ender chest. Så det har vi også. Og så har vi en barrel her. Og jeg ved ikke, hvad vi skal bruge den til egentlig. Den har jeg helt glemt, at vi havde en. Så måske skal vi bare lige fjerne den der. Og så ser det egentlig ret fuldført ud. Jeg ved ikke, hvad vi ellers kan tilføje. Jeg har tilføjet glas ude i siden. Tilføjet nogle små detaljer. Og så føler jeg, at det er meget gennemført, det her. Jeg synes i hvert fald, det har været ret svært. Fordi at der er også nogle ret fede shops ned ad vejen her. Så jeg håber, den passer i hvert fald en lille smule ind i det hele. Den er lidt dyster. Den er måske lidt anderledes i forhold til, at min skyskraber og alt det der er blå og skinnende blå. Så er den her lidt mere dyster. Men det er jo også en pranking shop. Så man kan altså bruge det her til alt muligt godt. Og er der nogle ting, som vi skal have tilføjet til shoppen eller gjort et eller andet ved den her shop, så skriv det ned i kommentarfeltet. Og ellers giv en vurdering fra 1 til 10, hvor pæn er den her shop. Det ville være mega fedt faktisk at vide. Og ja, så må vi se. Jeg glæder mig i hvert fald til at høre jeres vurdering. Og ja, så er det for den her video. Husk at tjekke, om du har trykket subscribe og like videoen. Og så kommer der meget mere Prank Wars.